Jeg vil vise, hvordan man kan lave residualplot i TI Inspire. Jeg har her et datasæt, nogle x-værdier og nogle y-værdier i en liste- og regneark side i TI Inspire. Og nu vil jeg vise, hvordan jeg kan lave noget residualplot. For at lave residualplot bliver man nødt til først at have noget regression. Det vil sige, at vi bliver nødt til at have en model, som vi kan lave beregne residualerne for. Jeg vil lige vise, hvordan man kan på splitte skærmen her, og så indsætte en diagrammer og statistik side ved siden af. Og den kan godt blive lidt bredere. Og så skal jeg tilføje hernede, hvad for en x-variabel jeg skal bruge. Det var den i den første kolonne, den jeg har kaldt for x, v. Og den anden variabel, det var y, v. Det er med vilje, jeg har skrevet x, v og ikke bare x og y. Det kan gå galt, hvis man bruger x og y. Det er nogle reserverede navne. Så får jeg lavet mig et punktplot herover. Og hvis jeg så går over i værktøjskassen, så kan jeg lige sørge for at være herover i diagramsiden. Og så ind i værktøjskassen. Undersøg data. Og så tilføjer jeg regression, fordi jeg kan ikke få lov til at lave et residualplot, før jeg har en regression herinde. Så jeg starter lige med at prøve en lineær regression. Den har jeg her. Og så går jeg tilbage i undersøg data. Og nu kan jeg nede i residualer vælge vis residualplot. Det bliver så vist hernede. Og hvad er det så, der bliver vist hernede? Ja, det der bliver vist, det er faktisk den lodrette afstand fra punkterne og ned til linjen. Så her kan vi se, det første punkt her, det er jo en lille smule over linjen. Og det er faktisk 1,6 over linjen. Så det er sådan set afstanden, den lodrette afstand fra punkterne og hen til linjen. Her er der et punkt, som faktisk ligger under linjen. Så derfor så på residualplottet kan vi se, at det ligger under den vandrette linje gennem 0,0. Residualplottet, det viser, at der faktisk er en systematisk afvielse fra den lineære model her. Det er nemlig sådan, at punkterne først ligger lidt over linjen, og så dykker de ned, så kommer de under linjen og så op igen. Og det tyder altså på, at det ikke er en rigtig god model, den her lineære model. Så det jeg gør, det er, at jeg lige højreklikker på stregen her, eller på grafen for den rette linje, og vælger fjern regression. Og så kan jeg nemlig gå ind i undersøg data, regression, og så kan jeg prøve en anden type regression. Det kunne måske være andengradsregression, eller potensregression, eller lad mig nu prøve en eksponentiel regression. Så her har jeg altså en eksponentiel funktion, hvis graf passer bedst muligt med punkterne. Jeg kan se, at det ser umiddelbart meget fint ud, men lad os lige se på residualerne, så ned i vis residualplot. Og her kan jeg se, at punkterne de ligger jo ikke fuldstændig på grafen. Det kan man heller ikke forvente. Der vil altid være en vis tilfældig variation, men vi kan faktisk se, at de er meget mindre. Afvielsen er fra minus 0,3 til plus 0,3, hvor den før var helt op til næsten 1. Den var op på 1,6 afvielsen, så residualerne er mindre, afvielserne er mindre. Og det, der næsten er det vigtigste, det er, at de ligger meget mere tilfældigt. Det er lidt tilfældigt, om punktet lige ligger lidt over linjen eller lidt under linjen. Så der er ikke nogen noget systematisk mønster i residualerne her. Så der vil vi nok konkludere, at denne her eksponentielle funktion nok alligevel beskriver data lidt bedre, end den lineære funktion gjorde. Ja, det var om residualplot i TI Inspire.